Så det her Extend BCA er det, jeg drikker lige nu, mens jeg træner. Bare fordi jeg havde det stående, derfor bruger jeg det ikke noget, jeg gider at bruge så mange penge på. Så sådan noget som BCA og sådan noget, det kører jeg, hvis jeg har råd til det. Gør man ikke altid det, men hvis det er på tilbud, eller jeg finder til en god pris. Det er grunden til, at jeg bruger det. Se om Daniel står hernede og venter på mig. Jeg føler, at jeg ser ham godt, men jeg ved det ikke. Han kunne stå hen for enden der og se, når jeg kommer ud her, men det gør han aldrig. Han kan altid stå lidt længere henne. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg skal lige gå ud med skraldet først. Hvor fanden er han henne? Der kommer han. Helvede. Han er langsom. Hva? Hvad så? Kom op. Så kom vi hjem fra træning. Jeg var lige ude at handle. Fik lige købt nogle flere æbler, lidt bananer, en dansk and, en anden brød, tre skyer, så en, nu skal vi se om vi kan fiske det her op, uden jeg vælter det hele, en hyldeblomstsaft. Det her er den bedste, har jeg måtte konkludere. Og den her Easy chokolade. 118 kalorier per 100 gram. 118 kalorier. Så det er slet ikke særlig slemt, og det smager virkelig, virkelig godt. Så nu skal jeg have mit første rigtige måltid for i dag. Så jeg skal lige have lavet noget kylling. Så dagens første måltid, 250 gram kylling, lille glas hyldeblomst og 200 gram brød. Åh, jeg er sulten. Så jeg er lige blevet færdig med at redigere mandagens video. Men jeg er lidt usikker på, om der kommer noget copyright på, fordi at der er masser af musik i baggrunden. Så derfor er jeg på vej ned i grupperummet, fordi dernede uploader videoen på 10 minutter, i stedet for halvanden time, som den gør herhjemme. Og så kan jeg rette det på 0,5. Men det er lige begyndt at regne. Så hvis jeg nu bare var gået på 5 minutter siden, så havde jeg været der nu. Kender I det? Så, jeg har lavet noget ris for en gang skyld. Jeg tror ikke, jeg havde lavet ris i hår. Så jeg lavede noget ris for en gang skyld. Jeg tror ikke, jeg havde... Jeg kan ikke huske, når jeg sidst lavede ris herhjemme. Men når jeg laver ris, så er det de her Simply Rice Basmati. Det, kylling. Og ovenpå kyllingen har jeg smækket noget peanut butter ovenpå. Og ovenpå grøntsagerne, den leende ko, cheddarost. Og nu skulle det hele vist være færdigt her. Sådan der. Så ris i bunden, peanut butter oven på kyllingen, grøntsager og så osten oven på grøntsagerne. Mixer det her op, og så så er det min aftensmad. Klokken er 7:20, og jeg har et måltid eller to tilbage. Kommer jeg lige an på, hvad jeg spiser, men det ser vi på. Så jeg har to måltider tilbage, har jeg besluttet mig for, fordi jeg skal have lidt dessert, selvom det er ved at være, hvad var den, halv syv, det er halvanden time siden.
Jeg spiste min kylling og ris der. Nu skal jeg så lige have noget is. Det her is, det er så godt. 200 gram skal jeg have. Og som jeg sagde før, så var det 118 kalorier per 100 gram. Sådan. Så det halve isen der er lige med 200 gram. Skeen er selvfølgelig i, det er derfor den står på mere end 200 gram. Så det her, det skal nydes til en omgang fodbold. Fordi der er fodbold på DR1 i aften, det betyder, at jeg kan se det, fordi jeg ikke har en tv-pakke, og derfor bare kan gå ind på DR's hjemmeside og se det. Så, is og fodbold. Og der kan vi altså se, at det er sådan meget det hold, vi har set i løbet af turneringen. Det er i orden. Han var to gange frem og tilbage med hånden, før han pegede på det. Jeg synes, det er helt okay. Ja, det ser virkelig sådan ud. I første omgang. Severson, der ikke kan få fat i Stirling, og så klart straffespark. Og han sætter den boom til højre for den islandske målmand Halldórsson, som ellers går rigtigt ud. Men den ryger i nettet. Og England med den start, de havde 4 minutter spillet. Ærgerligt. Men bare rolig, Island, de skal nok ud lige. De skal nok ud lige. Jeg har lige kaldt den. 1-1. Halvandet minut efter. Crazy. Det var ikke længe, de fik lov til at lyde det her i England. Doom. Nemlig Morten Boen, det er Saxus med godt sparket ind. Andersson der hænder den videre ind. Satan, er det god fodbold. Så tager lige en hurtig pause her fra fodbolden, mens den stadig kører i baggrunden. Så skal vi have det sidste måltid for i dag. Og det bliver så... Så blev det lige til en full day of eating alligevel, hva'? Så det jeg skal have, det er bare skyr. Så sidste måltid er 400 gram skyr uden noget. Hvis jeg havde valgt ikke at tage til at spise de der 200 gram is, så havde jeg puttet en servering af det her mysli i. Skal lige have den her af, så I kan se det. Sådan noget is mysli. Som passede lige med at kunne få noget is i stedet for den servering, så derfor er sidste måltid for i dag 400 gram skyer. Og hvis jeg lige kan finde min telefon, så kan I lige der tabte jeg lige min telefon ned på computeren. Jeg er nok den største spasser, når det kommer til at tabe ting og alt muligt. Så hvis vi lige kigger på MyFitnessPal her. MyFitnessPal, som er det jeg bruger til at track mine macros. Og vil sige, jeg har spist 4 kalorier for meget. Men det jeg har fået, jeg har ikke set det, men jeg har fået 2 æbler også. Se om jeg kan få den til at fokusere her. Nå, jeg ved ikke om I kan se det. Jeg har fået 2 scoops whey, så jeg har fået 2 æbler. Så fik jeg en anden brød og kylling til frokost. Så fik jeg kyllingen, risen og peanut butter sammen med ost og grøntsager til aftensmad. Så har jeg fået chokoladeisen der, og så de her 400 gram skyr, som jeg skal have nu. Så tusind tak for at du så med. Det her var en full day of eating. Giv en thumbs up hvis du kunne lide det, og så ses bare næste video.